Fenrisulven er sluppet løs. Hvis jætterne får fat i ulven, så er det enden på verden, som vi kender den. Vi bliver nødt til at fange og lænke den ulv. Alle krigere må sættes i beredskab. Måske kan jeg være brugbar. Jeg bliver nødt til at tage sted. Jeg kommer til at savne dig. At tjene guderne, det er det, alle drømmer om. Hvad laver du her? Jeg tænkte, de kunne bruge en hånd til. De behandler os som slaver her. Jeg vil hjem. Der er en grund til, vi er her. Valhalla har aldrig stået svagere. Det endelige opgør mellem guder og jætter er på vej. En menneskepige. Fortæl mig, hvem du er og hvad du laver her. Ragnarok. En lille pige fra Midgård skal ikke komme med og diktere vores skæbne. Det gør hun jo allerede. Vi må da gøre noget. Er du ikke en gud? Tør du acceptere din skæbne? Valhalla må stå sammen.